Hvordan er det at være ung og religiøs i et land som Danmark, hvor religion fylder utroligt lidt? Og ligesom at tro på noget større eller noget højere, kan nogle gange være lidt svært i Danmark. Og hvordan kan man leve et helt normalt ungdomsliv, hvis man samtidig prøver at undgå alkohol, sex før ægteskab, eller noget så dansk som at give en krammer til det modsatte køn? Det synes jeg er interessant, og derfor har jeg sat mig for at møde nogle af de unge religiøse fynboer, som forsøger både at holde fast i deres tro og deres ungdom. Jeg skal ind og besøge Mathias, som er 22 år, og han er mormon. Han bor lige herinde med sine forældre i Odense, og jeg er vildt nysgerrig på, hvordan han lever. Det er hund. Hej Mathias. Hej. Tak fordi du kom. Tak. Jeg er ikke selv vokset op i kirken. Jeg var på udvikling, da jeg var 16-17 år i USA. En rigtig sød familie, hvor de er så medlem af den her kirke her. Den måde, de havde deres familiesammenhold, det var bygget op omkring Jesus Kristus. Men også den kærlighed, han har til folk. Det var ligesom det første, der ligesom blev mærke i mig, den der, hvorfor er alle folk så søde ved mig? Altså, og det synes jeg var mega fedt. Jeg følte, at det var noget, at jeg gerne ville have i min fremtidige familie. Der er mange overvejelser, sådan noget, specielt når ens familie ikke deler samme overbevisning. Men det var på et tidspunkt, hvor jeg havde snakket lidt med mine søskende om det. Og så var der bare på et tidspunkt, hvor det ligesom klikkede, hvor jeg tænkte, jamen selvfølgelig er det her, jeg skal gøre. Jeg blev glad ved at følge den beslutning. Jeg følte, at det her det er det rigtige for mig. Det er det næste skridt, jeg skal gå i mit liv. Vi tror på, at vi skal passe på vores krop og vores sind osv., og det gør vi ved, at vi ikke drikker alkohol. Vi ryger ikke. Vi tror på, at det seksuelle skal gemmes til ægteskabet. Så er der kaffe. Vi drikker faktisk ikke kaffe. Jeg tænker, det må være svært at skulle vælge alkohol, sex og kaffe fra i et land som Danmark. Men hvordan får man lige sin familie til at bakke en op i den måde at leve på, når de ikke tror på det samme? Jeg vil vokse op med det. Du er vokset op med det? Ja, som barn. Okay. Ja. Og har så taget den del, som Mathias aldrig fik i mormonkirken. Jo. Jeg var 12 år eller sådan noget, da jeg mere eller mindre valgte det fra. Hvordan kan det så være, du valgte det fra der? Ja, men det er jo det, når hvis du ikke kan leve efter de standarder, der nu engang er, så skal du jo ikke være en del af, så skal du ikke rende rundt og være et dårligt eksempel på den tro. Hvad så, da det var, at Mathias han ligesom kom ind og sagde, nu vil jeg gerne praktisere den religion, som du ikke, som du sagde fra i år for? Men det er noget svært. Jeg var ikke blevet døbt som barn, og heller ikke konfirmeret eller noget. Netop af den grund, at de tænkte, at når jeg bliver 18 år på et tidspunkt, så kan jeg selv vælge. Så da Mathias kommer hjem og siger det, der kan jeg jo ikke sige andet end, at det er jo hans beslutning. Og det må man så bakke op om man kan lide det eller ej. Det er jo hans valg, og det er hans liv, og jeg er på ingen måde modstander af det overhovedet. Var du nervøs for at sige det til ham? Ja, det var jeg. Jeg var ret nervøs for ligesom at skulle bringe det op. Men da jeg så fortalte det, så var det ikke fordi, altså... De tog det jo meget pænt, at vi stadig kan have det familiefællesskab, som vi altid har haft. Det betyder alt for mig, så hvis jeg ikke havde det, det kan jeg slet ikke forestille mig. Men Mathias' egne prioriteringer har ændret sig. Han bærer bøn hver morgen og går i kirke flere gange om ugen. Vi skal ind i kirken, og der har vi en aktivitet med de unge fra kirken hver tirsdag aften, hvor vi skal først spise mad sammen. Så er der noget, der hedder institut, hvor vi bare lærer lidt om evangeliet. Så det er mega, mega hyggeligt. Hej. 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 Hvad kalder man det egentlig? Er det sådan en kirke eller? Det her, det er kirken. Ja. Den ser ikke, altså den er lidt utraditionel. Nej, lidt mere utraditionel. Det føles som en familie, specielt når man er et sted som Danmark, hvor der ikke er så mange, der tror på noget. Så er det rart at have et sted, hvor man ligesom kan komme, og vi kan være lidt mere åbne over for det, vi tror på. Kære himmelske Fader, jeg siger tak, fordi at vi alle sammen kan samle sig til aften, og jeg siger tak, fordi at Axel og Bandit, der har været om mad til os, og vi både for at man kunne se dem for det arbejde, de har gjort, og det siger vi i Jesu Kristi navn. Amen. Amen.
Åh, det ser mega lækkert ud. Tusind tak. Det kan være svært, når man har haft venner i lang tid, og så lige pludselig vælger noget helt fremmed til. Og ligesom bare sige, jamen det er det her, jeg tror på, og så stå ved det. Det tror jeg var noget af en af de største udfordringer for mit vedkommende. Specielt fordi det var lige, jeg var i 1. G, 2. G, når jeg snakkede med andre folk i min klasse, så hørte jeg folk sige, jamen hvordan er der nogen, der overhovedet kan tro på en Gud? Så at stå frem med det, det var hårdt for mig. Der var mange gange, hvor jeg bare syntes, at måske skal jeg ikke fortælle det, måske skal jeg bare gemme det og bare ligesom have en anden facade på. Men jeg fandt hurtigt ud af, at det var heller ikke så sjovt. Man har bare lyst til at være sig selv, man har bare lyst til at vise det frem, som man egentlig tror på. Også selvom, at det var en svær vej at gå. Så vi har alle sammen en opgave. Man kan blive bedt om at gøre noget, og så de opgaver tror vi på, at man bliver kaldet af Gud til at gøre. Hvilken opgave har du for eksempel? Jeg skal lære de små børn at synge. Jeg synger med dem om søndag. Det lyder jo sådan lidt sjovt, når man det lyder siger det. Det lyder lidt som om, at Gud lige har været ned og lige prikket ind på skulderen og sagt, hey, vil du lige tage den opgave? Men det er jo ikke sådan, det fungerer. Det er ikke sådan, man føler, man får et kald, eller hvad? Føler altid, tror jeg, når jeg altså, i gang med kaldelser har kaldelser, at jeg får nogle oplevelser, der gør, at jeg tænker, at det var nok til mig det her, eller at der sker nogle gode ting i den forbindelse med de kald, man har. Det vil jeg jo kalde en mavefornemmelse. Ja, ja, ja. Men så tror I ligesom på, at det er noget, der kommer fra Gud. Ja. Fordi jeg tror for mig ville det være svært at tro på det, fordi jeg ikke føler, at jeg har set et bevis på det. Er det ikke svært nogle gange? Altså, det synes jeg stadigvæk kan være svært. Sådan, hvad er bare mig, der føler noget rigtigt, og hvad er Gud eller Helligånden, der siger, at det er rigtigt? Det virker slet ikke, som om de unge i kirken mangler alkohol eller kaffe efter morgen, og jeg har faktisk ikke selv savnet det. Skal vi tage nogle tallerkener hernede? Men jeg kan alligevel ikke lade være med at tænke over, om de forskellige fravalg betyder noget for Mathias' ikke-religiøse venskaber. Det kan være svært det der med at bare sige, jamen jeg tager ikke lige med i dag, eller sige nej til en øl. De folk, de kigger på en lidt sjovt og tænker, jamen hvordan kan det være, at du ikke drikker? Altså, hvad er der galt med dig? Så det er igen det der med bare at stå ved det, man tror på. Så hvis man siger, at man ikke har sex med sin kæreste, eller hvad det nu kan være, så bare forklare det, som det er. Vi tror, at det er en velsignelse. Det er noget meget intimt, og det er noget, der skal igennem. Til en, man stoler rigtig meget på. Er det måltid der? Nej, der er ikke nogen af os, der er perfekte. Der er ikke nogen af os, der kan holde det hele 100%. Så jo, man kan godt komme til at overtræde nogle af de ting. Og nogle gange kan det være med vilje, nogle gange er det ikke. Det er ikke fordi, at man bare bliver dømt og set ned på, fordi man laver en lille ting forkert. Er lagt ved profeter i Guds eget ord. Hvad mere kan han sige end det? Så jeg siger, ja, at store ting venter jeg. Den app, ja. Der findes alt, du kan drømme om, altså med kirkematerialer. Mathias har flere gange fortalt mig, at tro er en personlig ting for ham, og ikke noget, han vil putte ned over hovedet på andre. Men alligevel er det meget normalt, at man som mormon rejser 2 år til udlandet for at missionere og netop udbrede sin tro. Så hvordan hænger de 2 ting sammen? Noget, som kirken den er bygget rigtig meget op på, det er at tjene andre folk. Så man er sammen med en masse andre missionærer fra over hele verden. Og vi håber selvfølgelig bare på, at vi måske kan finde den ene person, som måske har lyst til at høre os. Måske der er noget af det, som vi siger, som kan hjælpe dem. På lørdag tager vi i templet, så hvis der er nogen, der vil med til at komme. Vi har en ekstra plads. Ja. Kom frisk, det bliver da mega hyggeligt. Jeg tror, der er rigtig meget det der med at respektere hinandens forskel. Det er okay at have andre meninger, det er okay at have noget andet at tro på. Man behøver ikke alle sammen være de samme.